Det I nu skal forestille jer, det er, at I har et net. Og nettet, det er mellemrummet her med de røde kegler. Så for eksempel den bane, I spiller på nu, der er det heroppe, det er din firkant med de to gule kegler, de to røde der. Det er dit område. Nettet, det er hele det område fra de røde kegler herned. Og dit område, det er op til de gule kegler herned til. Forstår alle, hvorfor et område de er i? Ja. Og det her, det er altså et net. Det vil sige, at hvis bolden, den lander der, hvad så? Så er den død, så er den i nettet. Ligesom hvis man havde et badmintonnet, og den røg i nettet. Så lige nu, der handler det faktisk bare om, at man skal kunne få bolden til at komme over på den anden side af nettet derovre, i det andet område. Og lige nu, der er det en medspilsøvelse. Så vi skal forsøge at kaste samtidig. De her to bolde, jeg kaster til dig, du kaster til mig. Og jeg skal forsøge at gribe, og du skal forsøge at gribe. Og vi kaster med et underhåndskast. Sådan her, okay? Så vi siger 3, 2, 1, nu. Og din røg i nettet, så du skal kaste lidt længere næste gang. 3, 2, 1, nu. Yes, vi lykkedes. Nu gælder det bare om at prøve at få bolden til at køre så mange gange frem og tilbage, uden man taber dem. Så man spiller sammen her. Så gør hinanden gode. Og så kommer der nogle justeringer undervejs på, hvad vi skal. Har alle forstået det? Ja. Tæl, hvor mange gange I kan lykkes i træk med jeres marker. Værsgo. Og I kaster kun underhåndskast. Ja, så tæller man forfra. Ja, der var en, der lykkedes. Det var godt. Nu kommer der lige en ny, svær udfordring. Ja. Nu kunne jeg forestille mig, at mange af jer har kastet med den hånd, I har været bedst til at kaste med. Nu skal I kaste med den hånd, hvor det føles lidt mere unaturligt for jer. Og I skal stadigvæk se, om I kan lykkes med, at I begge to griber bolden, uden den ryger i nettet. Og vi kaster med underhånds igen, så for eksempel så føles det ret unaturligt for mig at kaste med venstre, så det gør jeg nu. 1, 2, 3, nu. Hey, vi lykkedes igen. Når man står i den firkant herover, så handler det om at få fodbolden til at ramme i den andens firkant. Og det viser vi lige nu. Så nu er det en konkurrence, nu er vi sådan set ikke i medspil mere. Jeg skal forsøge at få bolden til at ramme ned i din firkant, og du må gribe den. Forsøg at gribe den. Ja. Ja, jeg tror, der var et point. Kan I se, hvad jeg mener? Så du skal prøve at snyde mig her. Øj, jeg var hurtigere end dig der. Så det er, når man er herovre. Når man står i den firkant her, så har man en disk her, må vi hellere kalde det en disk. Hvis du bare kaster tennisbolden væk, bare lige bagved der, så er det egentlig det samme her. Jeg skal forsøge at få disken til at ramme i din firkant. Og du forsøger bare at gribe. I den sidste firkant, når man står her, så øver I jer på nogle forskellige trickskud, hvor I kaster. Så det kunne fx være bag om ryggen, under benet. Det var tæt på. Men det skal stadigvæk være sådan, at ens medspiller kan gribe. Ja, vi kommer til at bytte rundt.